Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag der skal vi sy en skjorte, og det er der nogen, der har lidt respekt for at sy skjorter. Det kan være noget svært, noget med manchetter og slisser og kraver og alt muligt. Men den her det er faktisk en ret enkel udgave af en skjorte. Det er et halvgammelt mønster fra Burda, og den har jeg lavet igen og igen i denim og i bomuldstof, og i dag skal vi lave det i Liberty bomuldstof. Det jeg har forberedt, er at jeg har haft mit mønster tegnet op. Så har jeg klippet delene med en centimeter sømmerum. Og når jeg markerer sådan nogle indsnit, fordi skjorten har nemlig et fint facon indsnit her på forstykket og også på ryggen. Så har jeg mønsteret liggende her, og jeg markerer mine hak her. Og jeg har brugt sådan en sort pen her på det her meget mønstrede stof for at få nogle tydelige markeringer af, hvor mit indsnit starter. Så har jeg sat en knappenål op igennem heroppe i spidsen, og så vipper jeg op, og så laver jeg min markering lige ud for knappenålen. Det er de punkter, jeg har brug for at sy mit indsnit. Man kan også godt lave nogle flere markeringer, hvis man vil have lige lidt mere linje at styre efter på vejen deroppe. Så har jeg klippet hak og igen tegnet op her, hvor jeg har min ombukslinjer til forkanten, og jeg har midt for. På ærmet er der et lille indsnit ved albuen, og det er også markeret op, hvor jeg skal ende her. Og på ryggen er der to indsnit lignende dem her på forstykket. Så har jeg overlocket, eller hvis det er uden en overlock, så vil jeg zigzag de nederste kanter, sidesømmene og skuldersømmene. Og på ærmet har jeg ærmesømmen her og forneden. Ikke noget med ærmekuppel, den skal vi ikke overlocke nu, og heller ikke ærmegab og halsudskæring. Forkanten er heller ikke overlocket. Så har jeg klippet to kravdele. Og den ene har jeg strøget fliseline på. I det her tilfælde har jeg valgt fliseline H200. Det er sådan en blød fliseline. Stoffet i Liberty er vævet og stabil, så derfor er det nok med en H200 herpå. Og skal du lige have fif til, hvordan du fint styrer din fliseline, så ser du lige videoen på YouTube om fliseline påstrygning. Lad os gå i gang med at sy. Så er vi klar her ved symaskinen. Og jeg har trådet med en god polyestertråd. Og jeg har en 70'er universalnål i, og jeg skal sy med almindelig livesting. Hvis du har en symaskine, hvor du har en ligesømstingplade og en ligesømstrykfod, så er det her det er en rigtig god idé at sætte det på. Det giver bare nogle flotte, skarpe ligestikninger. Vi starter med at sy alle indsnittene, og jeg havde jo mærket op her, det er forstykket, jeg sidder, og jeg lægger hak på hak hernede i bunden, og så skal jeg så have fundet min prik, jeg havde heroppe i toppen, den har jeg heroppe, og så skal jeg sy herop til. Jeg sætter lige en markering med en klip, så jeg kan huske, det er nogle gange lidt svært i det mønstrede stof at se markeringerne. Når jeg syr indsnittet, så er det første stykke, cirka 1,5 cm, syr jeg fuldstændig vinkelret op, fordi det er mit sømmerum, og det skal kunne matche den vide, sømmerummet får, når det bliver lagt op. Så de første 1,5-2 cm kører jeg fuldstændig vinkelret op, inden jeg begynder at lave min spids. Sådan der. Og så skal jeg så lave en blød bue her op til, at jeg skal fade ud på kanten. Når jeg nærmer mig spidsen heroppe, jeg har altså min markering lige her, så når jeg skal sy indsnittet og slutte det af, så er det vigtigt, at jeg ikke får lavet en tut i indsnittet. Så man må ikke lave rundbuefacon, jeg må ikke køre sådan her ud. Jeg skal køre ind, og så skal jeg køre parallelt med folden, inden jeg drætter nedover. Så jeg kører ind og kører langs med kanten lige nogle få millimeter, inden jeg kører ud over kanten. Og jeg har min prik her. Og nu er jeg helt tæt på folden, og så kører jeg helt parallelt med folden,
inden jeg lige titter ud over kanten. Og så fortsætter jeg bare med at sy uden stof i maskinen. Og trækker min tråd fri her. På den måde vil jeg køre ned og køre helt parallelt med kanten, inden jeg falder ud. I stedet for at have kørt ud på den måde, så får jeg et flot afsluttet indsnit uden en tut. Når nu det bliver strøget ud her, så fader det fuldstændig ud. Så indsnit på forstykket, der er indsnit på ærmet, der ligger et lille indsnit her ved albuen, og teknikken er den samme med at fade ud ved spidsen af indsnittet og hak på hak. Der har vi hakket. Og ind og køre helt på foldekanten og ned over kanten her. Og det samme på ryggen er der også et indsnit. Eller to faktisk. Det starter meget tæt. Altså det er meget smalt i bunden. Sådan her. Altså kun et par millimeter i dybden her nede i bunden. Og så har jeg to prikker på midten her. Og dem styrer jeg efter først, så toppen af indsnittet gemmer jeg til at komme forbi de midterste markeringer her. Altså ud til min prik i et blødt sving, og så finder jeg toppen af indsnittet. Den er her. Og så fader lige så stille ud. Indsnit er altid nogle meget bløde bevægelser. Og ud og køre helt tæt op ad folden, inden vi drætter ned ad kanten. Sådan der. 6 indsnit er det den første forberedelse. Så fik jeg syet alle indsnittene, og det er vigtigt at presse undervejs, når vi stryger. Der er ikke noget ved at sy en skjorte sammen, og så først til sidst skal hen og kringle strygejern rundt for at presse ud. Det skal simpelthen ske undervejs. Så nu stryger jeg mine indsnit, og her på forstykket, der presser jeg indsnittet ind mod forkanten. Og det samme vil det være på bagstykket, der presser jeg indsnittene ind mod midten. Og vi tjekker lige her fra forsiden af, at der ikke er nogen tut. Den fader fuldstændig fint ud her. På ærmet skal indsnittet presses opad. Og igen her en helt fin overgang. Så skal vi have forberedt vores forkanter på skjorten. Det er altid nemmest at skal bearbejde sådan noget, når det ligger fladt. Og på denne her model er det et dobbelt ombuk. Og det vil sige, at når vi har to lag af en fin vævet stof, så undlader jeg faktisk at bruge fliseline, fordi stoffet er så stabilt i sig selv. Og der kommer tre lag, inden at vi skal sy vores knaphul. Så jeg har en markering her, hvor den ligesom spidser op. Det er den første ombuk. Og jeg tager lige fat sådan i hver ende. Og jeg kan godt love jer, at man får noget for æren af ved at arbejde i Liberty-stofferne. De ligger så bare flot og falder naturligt. Så det er ikke levende at styre. Så det er faktisk en god en at starte, hvis man skal have skjorte debut med at sy i Liberty. Så folder jeg den en gang til efter det næste hak her. Og det vil sige så, at de tre lag kommer til at ligge i
fuld stolpebredde. Sådan der. Og sådan presser jeg også den næste stolpe. Så skal vi have forberedt vores stolpe heroppe i toppen. Og jeg folder mit ombuk en gang ud. Og så skal jeg folde en gang ret mod ret. Sådan her, så det ligger heromme bagved. Og så skal jeg sy en centimeter ned herfra. Og så ind til vores midtformarkering. Og det er cirka 1,5 centimeter inde. Og det er vigtigt at få hæftet i starten og slutningen af sømmen her. Så skal jeg klippe et hak helt ned til mit sidste sting her. Sådan her, og jeg må selvfølgelig ikke klippe ned i tråden. Og jeg klipper lige lidt af det overskydende væk. Og så fingeren ind og vender rundt her. Sådan der. Og så vipper jeg sømmerummet op. Så det er her, vi skal påsy vores krave. Nede i bunden skal vi folde på samme måde. Altså sådan ligger vores stolpe, folder en gang ud og om på retsiden, og her syr jeg så hele vejen hen over stolpen. Og med mit cirka en centimeters oplægning i bunden. Og her klipper jeg også lige hjørnet godt ned. Og igen tommeltotten ind i spidsen her og neglen på, og så vender rundt. Så har vi top og bund afsluttet i stolpen, og så skal vi have lavet en stikning, som holder kanten af stolpen. Jeg kan mærke med mine fingre her igennem, hvor kanten af stolpen den løber, og jeg har jo forpresset, så jeg ved, den er lige hele vejen ned. Så jeg bruger også min stikplade her til at styre efter. Synes man, det her er ekstra svært, så lav stikningen fra bagsiden. Så man er sikker på, at man har fat i stolpen. Så fik vi stolpen syet fast, og jeg synes, at den skal have sådan en rigtig stolpe udseende, så jeg laver også lige en smal kantstikning. Helt herude i den yderste kant. Sådan der. Så har vi stolpen forberedt, og jeg syr den anden side på helt samme måde.